og lære en masse tro. Det troede jeg egentlig ikke, at vi kunne. En gik og rundt og skulle så til mange lærerbog. Og sådan vil vi altid være med hunde. Deroppe på Vimmersvej, der bor en dejlig steg. Hun går rundt der helt uden bukser, lige noget for mig. For hun går rundt med bukser bare. Da jeg kommer hjem fra skole, går jeg hen for byen. Fader ud her, fordi nu skal vi til at trække lodder, skal vi så.